Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 20. december i dag. Raijin fortalte Maya, at han havde holdt hende drømmende en helt dag. Hans mørke barkhud havde til sidst været helt bleg af anstrengelse, så han havde været nødt til at trække hende tilbage. Maya fortalte, at hun bare skulle tage snefnukket om halsen, og så ville hun kunne komme i kontakt med sin mor. Men hun fortalte ikke, hvad hendes mor havde sagt om Allion. Han var heller ikke kommet tilbage. Raijin sagde, at han var kommet tilbage, imens hun havde været væk og var gået igen. Siden havde ingen af dem set ham. Maya stod foran det store grantræ i midten af grotten. Det var fantastisk, at man kunne komme i kontakt med hvilken som helst af hjælperne. Men de andre hjælpere også havde noget i den stil. Hun funderede over sin mors ord. Hun var vinterhjælperen. Hun hængte snifnukkets blå bånd på en gren og faldt i staver ud mod grotten. Alle Raijins dyr. Hvordan havde de det uden ham? Kunne de få noget at spise? Maya var langt inde i sine tanker, men pludselig brød en knitren ind i dem. Hun vendte sig om med et ryg. Der stod Allion, et skridt foran hende. Hun havde slet ikke hørt ham komme. Han stirrede på hende, og Maya så nye sår og mærker på hans arme og hals. En skarp smerte skrab igennem hendes hoved, i det hun så i de mørke øjne, og Maya skreg. Hun tog sig til hovedet og bød tænderne sammen. Allion stirrede forbavset på hende, men hans hænder hang ned ad siden. Han gjorde ingenting. Den sidste rest af kølighed i Majas hoved registrerede, at han ikke havde slået hende. Men hvad fik det så til at gøre så ondt? Et nyt skarpt smertelyn for igennem hendes hoved, og hun skreg. Det sidste hun så, var Raijin, der kom løbende og råbte noget, før hun faldt om. Først var der sort. Nogen kaldte på hende. Leiska, er du okay? Maya genkendte stemmen. Hun åbnede øjnene og så op i en blå himmel. En grønhåret dreng sad ved siden af hende og så bekymret på hende. Maya smilede og satte sig op. Jeg har det fint, sagde nogen, og Maya forstod, at dette var et minde. Det var hende selv, der havde sagt det. Hun ville ikke kunne gøre noget. I mindet rakte Raijin en hånd, og hun kom på benene. Raijin så ud til at have det bedre end fra hendes nutid. Han stod lidt mere rank, og farverne var tydeligere. Han gav ikke slip på hendes hånd, og de gik sammen hen igennem skoven. Hvor må vi gå hen, tænkte Maya. Det fandt hun hurtigt ud af. Snart var de ved noget, hun genkendte. Grotten. En mand stod ved siden af grotteåbningen, og han så smilende på dem, mens de kom gående. Håret var grønt som Raijins, men med grå stænk. Hans hud var barket, men havde flere aftegninger end Raijin. Blusen var uden ærmer og lavet af grønne blade, men der var noget galt med smilet. Maya fik myrekryb, men ikke i mindet. I mindet smilede hun og vinkede til manden. Jeg kommer nu, Kitos, råbte hun og løb ham i møde. Hun omfavnede ham, og manden i lige så. Han så på hende med et besynderligt blik i øjnene. Er du klar? Spurgte han, og Maya kunne ikke placere hans stemme. Det var som om hun havde hørt den før, for ikke så lang tid siden. Jo, føl energien i mit hjerte, se i ordene, og du vil kunne gå i hi. Jeg er virkelig glad for, at du har hjulpet mig, sagde hun og smilede. Ellers ville jeg aldrig have fundet ud af det, når nu min mor. Manden nikkede bare og fik så øje på Raijin. Hej Raijin, er du her for din far? Sagde han, og Maya genkendte stemmen. Det var den, der havde beordret ulvene på hendes mor. Maya ville væk. Der var noget helt galt her. Raijin så bare på ham og sagde, nej far, jeg er her for Leiska. I mindet nikkede hun energisk og trådte nogle skridt tilbage. Hun holdt mandens hænder i sine og lukkede øjnene, så Maya ikke kunne se, hvad der skete. Hun så jo ud af sine egne øjne. Så begyndte hun at mæsse en masse ord. De havde ikke nogen bestemt mening, og de rimede heller ikke. Men Maya følte noget inde i sig, lidt på afstand, og så forstod hun, at det var i mindet. Hun åbnede øjnene. Blå energi bugtede sig som slanger ud af hende og snurrede sig om manden. I en langsom zigzag undersøgte de ham og strammede omkring hans krop. Han grinede, langsomt højere og højere. Slangerne bandt sig om hans hals, og han så vildt på Raijin. Det virker! Jeg mærker kraften i mig, grinede han manisk. Ordene fik det til at gibbe i Maya, så de blå slanger rykkede på sig. De virkede forvirrede over, hvad de nu skulle gøre. Koncentrationen var ødelagt. Slangerne fik hurtigt et bytte og nærmede sig mandens ansigt. I mindet prøvede Maya at løsrive sig, men hun hang fast til mandens hænder.
Det var som om, de blev suget mod hinanden. Raijin, hjælp, skreg hun, men han stirrede skræmt på hende og rykkede sig ikke. Hun hæv og sled i mandens hænder, imens de blå slanger bandt sig om mandens hals. Så gav slangerne slip på Maya, der tumlede bagud. De fortsatte om manden. Hurtigere og hurtigere snorede de om ham og vivlede sneen op. De gik hurtigere og hurtigere, og sneen blev vildere og vildere. Blæsten blev stærkere, og Majas hvide hår blæste i hovedet på hende. Snart var en snestorm i gang. Majas evner var løs, og de bandt sig til manden, hvis latter var stoppet. Febrilsk prøvede han at få dem væk fra sin hals, uden held. Hans hår blev hvidt og voksede og voksede. Det blev stivere og mere stridt og dækkede ham til sidst helt. Hans ben voksede sammen og blev til træ. Han voksede og voksede, så Maya måtte bøje nakken for at se toppen. Til sidst stod der et enormt hvidt grantræ. De blå slanger snorede sig om det og lyste op. Maya så desperat på Raijin, der prøvede at komme hen til hende. Der stod en person bag Raijin med en arm om hans hals og holdt ham tilbage. Allion! Raijin, hjælp! Skreg hun med tårer i øjnene, i det en af de blå slanger sprang fra manden og ind i hende skubbede hende omkuld op over træerne i en så høj fart, at hun besvimede blandt sneen, der blæste hende længere og længere tilbage, og snestormen, der var i gang. Det var så 20. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.